Hvad så alle sammen? Velkommen til min morgenrutine. Jeg starter selvfølgelig dagen ud med at sove, og så tager jeg mig noget tid at vågne, og så finder jeg ud af, at jeg skal i skole. Det er jeg sgu ikke helt tilfreds med, kan I se. Og så ligger jeg lige og slapper af i 5-10 minutter, inden at jeg rigtig begynder at stå op. Og så rejser jeg mig op, som I kan se lige om lidt. Men som sagt, så går det lige lidt tid. Og så nu rejser jeg mig så op og begynder at finde noget tøj, og så opdager jeg, at jeg simpelthen bliver filmet. Og så kan jeg sådan en lille smart trick her, at jeg kan simpelthen bare klappe. Og så kommer jeg med noget tøj simpelthen. Så har jeg tøj på, og så er jeg klar til at komme i skole eller få noget morgenmad. Men jeg skal lige have det sidste tøj på, og lige få min strømpe på, som I kan se der. Det er det, jeg manglede i dag. Og så har jeg ellers bare taget mig god tid, fordi at, jeg synes sgu, det er noget lort, når jeg skal i skole. Og sådan det. Men altså, så når jeg har fået tøj på, så går jeg normalt ud og børster tænder, eller et eller andet i den stil, eller pisser. Ikke? Det skal man jo. Og så smadrer min dyne op. Og så går jeg ned og tager mig noget morgenmad, som I kan se i det klip, der kommer nu. Så er vi kommet ned i køkkenet, og vi skal have lavet os noget lækkert morgenmad. Jeg har tænkt mig at lave noget toast. Og som I kan se, så kommer toasten op nu. Der kom vi. Og for at vi kan lave noget lækkert toast, så skal der selvfølgelig noget ovenpå. Og så skal der selvfølgelig også en tallerken til, som vi kan lægge dem ovenpå. Og til at komme ovenpå har vi noget Nutella. Det smager sgu bare godt, ikke? Jo, det gør det. Og så skal vi selvfølgelig også have en kniv til at smøre det ud med. Og så går vi ellers bare i gang. Bare godt med det på. Det smager sgu bare godt. Sådan der. Og så gælder det jo bare om at få smurt det godt ud. Det gør det jo. Ikke? Jo, det gør det. Sådan der. Der var den første klar. Så har jeg lige lidt fast på fingeren. Det smager jo altid godt. Og så skal vi jo også have lavet en til, fordi at ellers så bliver man ikke mæt. Det kan vi ikke have. Så jeg går i gang med at smøre min nummer 2 toast med Nutella. Og ellers så er det jo ikke så meget at sige, udover at vi er klar til at spise noget morgenmad nu. Og vi skal selvfølgelig også huske lige at rydde lidt op, så det ikke ligner totalt lort. Og så skal Nutellaen sættes tilbage ind i skabet, lige der. Sådan der. Og så ses vi jo bare i næste klip, hvor jeg vil sætte mig op og spise min morgenmad. Vi ses. Så sætter jeg mig op til min computer og sidder stille og roligt og spiser min morgenmad og ser noget YouTube. Gerne noget GXP Gaming, fordi han er en pissefed YouTuber. Klart anbefales. Men så sidder jeg stille og roligt der og sidder og hygger mig, uden at det kommer til at lyde meget forkert. Så yeah. Så sidder jeg der og spiser, indtil jeg har spist færdigt, og så tager i skole og har pisse nedtur på, fordi at vi har mega lange dage i den nye skolereform. Så det er noget pis. Så skal vi også have ordnet noget hår, fordi det sidder sgu ikke altid lige godt om morgenen. Og så skal vi bruge en kam, som det nu så fint hedder. Og så nu bare gå i gang med at forrede det. Og der kan I se, at der så er sådan en lille tot, som vi lige skal have reddet igennem med, som også kan komme til at lyde forkert. Men det gør det ikke, siger vi. Og så prøver jeg at få alt det væk for ikke at få alt for meget morgenhår. Og det er jo egentlig godt det. Så vi skal også bruge den der, det er sådan en lille smart en. Kommer hårdt til at se pænt fucking grimt ud, med mindre at man lige ryster af til sidst.
Som I kan se, er det ikke lige noget, man har lyst til at kigge på. Synes jeg i hvert fald ikke. Så kan I se, at jeg har rustet det her. Eller hvad det nu end hedder det der. I kan se, hvad det er, jeg mener. Ikke? Og så skal det lige rettes. Og så har man ikke morgenhår mere. Så den børste kalder jeg for morgenhovsrederen. Og det er pisse fedt. Og så skal vi også have børstet tænder, som I kan se der. Det er bare noget standard Colgate tandbørste og min meget, meget fine tandbørste Hvidovre. Men nu kan jeg se, at jeg er gået i gang med en MV3-kamp uden at det var mega. Det var mega irriterende. Jeg har lige spillet en MV3-kamp, og så spillet. Hvis I ved noget om MV3, så ved I, hvad den der resistance, eller hvad den hedder, hvad den er for en map. Og den var jeg så inde at spille i, og fik 15 kills i de 2 første minutter. Og fordi jeg har sådan en metode, hvorpå at i Free for All, at hvis man først lige kommer i gang, så kommer de bare strømmende, og de kan ikke vinde over en. Og så var der så en, der dræbte mig. Og så har han fucking bare gået op og taget min idé. Og så fik han en helikopter, og så var det bare umuligt. Seriøst, det var irriterende. Jeg blev hissesur. Nå, men nok om det. Nu har jeg fået børstet tænder. Eller lige om lidt her. Og så er der nogen, der siger, at drengen ikke kan multitask. Hvad er det, jeg gør der? Jeg multitasker. Det er nemlig rigtigt. Nå, men nu er vi færdige. Sådan nogenlunde, ikke? Ja, sådan der. Så siger vi tak for den her gang. Vi ses i næste video. Det var alt for Bæk Gaming. Vi ses næste gang. Hej hej.